at gå ind foran skærmen, når en kamp er i gang. Det er ikke i orden at kigge på modstanderens controller ved straffespark. Når der vælges klubhold, må modstanderen ikke vælge et landshold. Man pauser aldrig spillet på grund af et opkald eller en sms fra en pige. Hallo? Det er forbudt at smadre en vens controller. Det er forbudt at se skodmål og dårlig teknik i langsom gengivelse. Det er en pligt at mobbe taberen.